Det er mega fedt at være til Kreative Dage i min by, Fredericia. Der var masser af lokale deltagere med til årets Kreative Dage i Messe. Det er jo lidt anderledes end de hvide vægge og noget. Det giver sådan lige et afbræk. Men jeg vil også sige, at selvfølgelig skal vi være her. Det er jo kæmpestort, og det er Nordens største. Og det ligger i vores by, det ligger i min by, Fredericia. Så selvfølgelig skal vi være her. Det betyder jo det, at vi kan måske møde nogle af de lokale, som måske kunne få lov eller få lyst til at komme ned og være med til at bygge historien i kraft af at bygge de her huse, som vi har i den historiske miniby. Det er en kæmpe messe, der foregår her i Fredericia, så selvfølgelig skal Depotgården, som er et lokalt kulturforum her i byen, vi skal også være her med vores aktiviteter og vise os frem for hele Danmark. Vi er jo lokale, og der kommer rigtig mange mennesker her, også fra vores nabobyer, og jo forhåbentlig rigtig mange fra Fredericia. Og så er det jo et godt sted at vise frem, og vi sælger jo ingenting, men vi vil meget gerne have nogle flere medlemmer. Altså det betyder rigtig meget for os, at vi bliver præsenteret her. Der kommer rigtig mange og hører om Møderhjælpens arbejde, og så sælger vi alle de her flotte ting. Så vi også får nogle ekstra penge hjem, som kan gøre gavn til sårbare, udsatte familier. Altså, jeg synes, det er enormt flot, at der er plads til os, og vi har fået god hjælp af Messecenteret for at kan være her. Og jeg tænker, vi kommer ud med vores budskab rigtig langt ud omkring, hvad Møderhjælpen står for, både lokalt og landsdækkende. Så det betyder rigtig meget.